14. til 16. september fandt den største konference under bandekonflikten sted på Grundtvigs Højskole i Hillerød. 125 professionelle fra hele Danmark samt internationale eksperter deltog alle 3 dage. Vi har talt med Søren Pind om bekæmpelsen af bandekriminalitet. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad man skal gøre og ikke at gøre for at bekæmpe bandekriminaliteten. Jamen, jeg mener, man skal standse det ved kilden, og det er hos børnene. Det er for manges vedkommende desværre for sent senere. Og derfor er du nødt til at sætte ind mod enhver form for asocial adfærd fra barnsben af, så vi i et fællesskab opdrager folk til, at sådan gør vi altså ikke. Det er det, der vil virke bedst. Og hvad skal man ikke gøre? Jeg tror i hvert fald ikke, man bare skal lade stå til, og jeg tror ikke, man skal kvæle det her i kærlig forståelse, som jeg plejer at sige. Fordi den politik har vi set resultaterne af. Og det har altså tilsyneladende vist sig kun at medføre en stadig stigende eskalation af mere asocial adfærd. Hvis du var justitsminister, hvad ville det første tiltag være, som du ville sætte i gang? Jeg vil få en landsdækkende undersøgelse af, hvordan det så ud med børnevolden. Vi har selv lavet en undersøgelse tidligere i Københavns Kommune, der afdækkede, at rigtig mange, flere tusind børn hvert år oplever det her. Og jeg tror, at det er en af fødekæderne til, at folk eskalerer ind i forskellige bandecirkler senere. Godt, tak.